Lad mig hænge. Hvad er det her? Okay, nu skal du høre, bror. Jeg er i gang med nogle syge ting herhjemme, så vi skal holde nogle fucking fede aftener. Okay, men hvornår? Hvad? Bare sådan hele sommeren, tænker jeg. Hele sommeren? Ja, ja. Bror, du skal på Interrail. Ja, det skal jeg ikke. Det skal du ikke? Hvorfor ikke det? Vi er ikke sammen med så. Hey, der er Frederik ikke sammen med her? Nej. Since when? Hvad? Nej, kan vi ikke snakke om noget andet? Hvis du lige kan hjælpe mig med nogle ting. Jeg skal lige få sat nogle ting op. Så du er blevet dumpet, bro. Jeg sætter solcellen op til det her batteri. Og så får batteriet koblet til de her lyskæder. Gee. Nej, prøv at høre. Og så sætter jeg så en sensor på lyskæderne, sådan, så når det bliver mørkt, at de sådan begynder at lyse. Er det ikke fedt? Hvilket spor er det, du snakker, bro? Sygt, du bare, altså sådan, du er så glad for, hvad du laver, og du bare ved, det er det, du skal. Jeg står bare på gym og ved ikke, hvad fuck jeg skal gøre. Ja. Og du kører bare med klatten i dit fucking automatiktekniker. Jeg forstår ikke, hvorfor du bare dropper ud, så. Min far, han er hel. Stadig? Ja. Sindssygt, man. Ja. Folk Nej. Ser dit ben til mig. Men fuck det. Lad os sætte den her pult op. Okay. Tag et par stykker. Tag to. Ikke, at det bliver fucking sygt. Hvad nu? Nu er du en fri mand. Ja, en fri mand. Fri mand, og så lige pludselig vil du gerne holde fester. Ej, jeg ved ikke. Jeg har ikke været en fri mand i 2 år. Jeg ved ikke, hvad fuck jeg skal gøre. Du skal slå dig løs med. Du skal bare have en sindssyg sommer. Gør din ting. Lad os lige få soundboxen på. Er den 12, eller hvad? Er der sangen? 24-7. Og så Carl Emils fester. Yo! Orange! Palle DJ'en. Yo! DJ Palle. DJ Palle. Mama. Lav noget larm, du. Represent, du. Det var det først fredag. Så Filippa i går. Altså nu. Nana næste offer. Nu kæft. Ej, man bliver nødt til at gå ud og sådan, prøve lidt forskelligt. Jeg savner sgu Frode. Jamen, altså no shit. Altså, du er lige slået op. Men hvad har du lyst til? Hvad har du tænkt dig? Jeg ved det ikke. Jamen, jeg tænker, vi holder igen i aften, ikke? Jo, selvfølgelig. Så tager jeg mig et nap. Ja. Lad lige batterien op. Skal du? Så kunne man komme. Ja. Yeah. Har du fået lidt bedre? Ja. Du kan godt lide at stoppe mig lidt tidligere. Stop dig? Ja. Prøvede jeg ikke lidt på det? Sådan, hvad? Jamen, du ved godt, at jeg ikke kan styre det, når jeg først begynder. Ja, det ved jeg godt. Det bare, jeg tror bare, du begynder at drikke igen. Jeg ved det ikke. Det, ja. Men jeg kan godt prøve at stoppe dig lidt før næste gang, tænker jeg. Ja, det. Men har det også bare fucking dårligt sådan, morgen efter. Men hvad var det med Carla? Ja, altså, hvad har jeg sagt om Carla? Hvad har du sagt om Carla? Jamen, Carla, hun går lige mig, og jeg kan også godt lide Carla. Ej, tak også. Ja. Det var sådan cirka det, der kom fra dig. Ja, men Carla er en meget god ven. Og en meget god ven. Fucking god for vennegruppen, sådan her. Ja. Okay. Er du ikke enig, eller? Jo, men det lød bare lidt anderledes på dig. Der var lidt mere i det, tror jeg. Nej, okay. Hvad synes du om den her? Har du selv lavet den, eller hvad? Er det ikke syg? Bare lige, Jo. Kan den så lave strøm og sådan noget? Ja, det er sådan, så kan den lave strøm til alle mulige ting. Sådan. Ja, så det betyder sådan. Du kan faktisk lige hjælpe mig med at gøre det færdigt, hvis du vil. Ja. Ja. Så tag lige den her. Den er lige noget værktøj. I don't remember much of yesterday. Jeg skal seriøst stoppe med snus. Bare stop. Kan du recycles? Jeg ved slet ikke, hvad du spiller heldig for. Nej. Jeg tager da ikke snus. Du tager ikke snus? Nej. Hvornår tog jeg sidst snus? Hvad, kan du stille tur? Nej, det kan jeg faktisk ikke. Okay, cool. Lige det, kan jeg ikke huske. Det er måske også lidt min skyld, men altså. Det gør det stadig. Ja, fuck telturen. Men hvad du tager med til Nana? Altså gave? Ja. Jamen, jeg troede ikke, man skulle have gave med. Du kan godt være lidt langsom nogle gange, kan jeg være. Du er lidt sådan. Men, det er Nannas fest. Men jeg ved det godt, så jeg er fucket op. Jeg ved ikke. Men hvad har du med? Den er jo kæmpe. Jeg har lavet en lampe. Ja, det er en natlampe, du ved. Fordi hun har jo svært ved at sove. Hvorfor sådan, hvis vi laver en natlampe ved siden af hendes seng, så vil hun bare altid blive sammen med hende. Det er faktisk en sindssyg idé. Ja, ikke tænk på det. Det er bare med på min. Må jeg være med? Helt seriøst? Ja, 100. Det er bare med at tænke på det.
Det var sådan en crazy gave. Også fordi selv hvis jeg havde haft min egen, så ville du outshine jo. Med den der, men du kommer med en lampe. Du vil outshine. Jeg vil ikke sige sådan, det er ikke en ting at pulle op med en lampe. Sådan, du puller op med en lampe. Ja, det gør du. Det er rigtigt nok, så tror du på at lave en. Så er det den der snap, Carla, hun sendte ind i gruppen. Ja, så hun gør. Det var fucking god stil af hende. Hun bare sådan, begynder at plukke blomster til Nana. Altså, hvad er der ved dig? Du er helt sådan, du er et stort smil. Jeg har ikke set dig sådan i 100 år. Det gør mig da bare lidt glad. Sådan, Nana har nogle gode venner, og vi har nogle gode venner. Man kan sige, at Carla og Frede snakker ikke længere, altså. Fuck den. Du skal bare gøre din ting, altså. Det er nu. Min ting? Ja. Min ting er at være gode venner med alle sammen. Okay. Ja. Fuck, det var corny. Fuck, det var corny. Mener du?